Hvad så, chat? Velkommen til en ny video. Halloween 2025 Kræsrum. Tak. Tak. Har fået sådan nogle rigtig lækre sækposer. Ja. Jeg tror, at en indvandrer. Det kan du ikke sige for helvede. The fuck is this shit? Hvad fanden er det med i viskeband? Hvad fanden er det? Det er 50 cent. Nå, har I noget, jeg vil sige, eller hvad? Slik eller ballade? Du vil gerne have ballade? Ja, jeg vil gerne have slik. Nå. Så må du være her for slik. Ja, tak. Tangos. Mange tak. Oh my god, så skal det. Det ser fandme ikke særlig hyggeligt ud derinde. Så kommer Michael da. Det er pølsemesteren. Hej, jeg har lige en lille hund, der kommer ud af her. Ja. Den gør ikke noget. Det er bare også. Det er manden hans. Det kan jeg jo ikke se, jo. Det er manden ham selv, Michael her. Så er der sgu snoller. I lige måde, mester. Tak, leder. Så vi fik basically bare en Haribo-pose. Så det var ikke særlig sjovt, men det var sjovt nok. Det var lederen ham selv, Michael. Oh my fucking god. Det var Michael Mixen her. Så det var bare en Haribo-pose. I kan se den lige... Nej, det var ikke den. Det var ham, vi fik fra den dejlige mand. Nu skal vi bare gå videre. Nu skal vi have noget til et nyt hus. Jeg glæder mig. Prøv at høre det her. Det er genialt slik eller blå. Ja, jeg lader dig. Der er sgu låst. Hold kæft. Professionelt. Farmor, der er nogen, der fundet. Farmor, der er nogen, der... Slik eller blå. Ja, tak. Ja. Jeg sværger, jeg så lige mod, chat. Det er vildt. Han siger god tur, så siger jeg tak lige mod. Ja. Okay, chat. Nu skal vi banke på herinde. Ja. Slå lige på blås. Ja. Altså, den går op af midten. Slik eller ballade? Hej. Hej. Tak. God aften. Ja, tak. Og i lige måde.